Jeg har klarsyn og healing ved MyBrit. Og her laver jeg lidt forskelligt. Jeg har nogle behandlinger. For eksempel healing, dyrehealing. Jeg har clairvoyance rådgivning. Jeg laver noget husrensning. Jeg laver noget afdøde kontakt. Og udover det, så har jeg også fået sådan en interesse i at lave nogle armbånd af krystaller. Og det jo startede lidt som, at jeg selv havde lyst til et armbånd, og så slog det lidt om sig. Så blev det meget. Så det er lidt det. Og jeg har en Facebook-side, der også hedder Klarsyn og Healing ved MyBrit, hvor man kan gå ind og læse lidt om, hvad det er, jeg laver, hvis man vil vide lidt mere. Og jeg har en Instagram-side, hvor man også kan gå ind og følge lidt med. Og det er jo lidt, det er lidt forskelligt, hvad der sker. Lige nu er jeg i gang med en Reiki 3 uddannelse, som gør, at jeg kan undervise selv i Reiki 1 og 2. Så det går det næste års tid med. Det, hvor jeg tager. Og Reiki, det er også noget healing? Det er universal healing. Det er lidt som den, jeg laver healing på. Nu uddanner jeg bare til at kan uddanne andre. Okay. Sådan, så de får lov til os at mærke og få muligheden for at bruge den på sig selv eller hele andre. Ja. Så det er lidt det, meget af tiden går med. Og så har jeg på min Facebook-side nogle begivenheder. Jeg har for eksempel en gratis fjernhealing, cirka hver tredje, fjerde måned, hvor man kan tilmelde sig. Og så sender jeg 20 minutters healing afsted, hvor du sidder hjemme, og jeg sidder hos mig selv og sender afsted. Og så modtager man? Og så modtager man, ja. Ja, og den kører fra 2030 til 2050. Og hvis man ikke lige er hjemme eller klar på det tidspunkt, så fordi man har sagt ja, så når man ligger i sin seng, eller man ligesom er i ro, så får man healing der. Så man behøver ikke at være klar på tidspunktet. Det bliver sendt afsted til en. Det vil sige, det er ligesom at åbne for en mail. Det er det. Så kommer den. Det er det. Spændende. Og så kan man jo sidde derhjemme og have en tanke om, jeg kunne godt tænke mig at få healing på mit højre knæ, eller jeg kan mærke en trykken fra brystet, eller hvad som helst. Det, der sker fra min side af, det er, at jeg åbner op som kanal, og så er det ligesom universet, guiderne, der bestemmer, hvad der skal ske, hvad der skal heales op på. Og det, jeg altid har intentionen om, det er at få renset alle chakra, vi har. Vi har de her 7 hovedchakra. Dem plejer jeg altid lige at få renset igennem, sådan så jeg ligesom ved, at de er renset og afbalanceret. Fordi hvis det er en chakra, det står og vibrerer meget, så kan det have indflydelse på nogle af de andre. Og så spørger den på de andre også. Ja, det gør den. Okay. Så ja, der sker en masse. Det må man sige. Nu nævnte du også afdøde kontakter og husrensning. Ja. Det har jeg også en del af. Så du langt omkring, ja, det gør jeg. Afdøde kontakten, det er jo både en til en, men det kan også være platform. At man ligesom bestiller mig til at komme ud, og så er man nogle stykker, nogle veninder, eller et eller andet, der har lyst til at høre, hvem der kommer igennem. Og vi kan jo ikke rigtig tvinge folk til at komme igennem, at de afdøde. Nogle er måske ikke parate. Hvis det kan være lidt svært at få nogen igennem, så kan man også vælge at tage et billede med, eller et armbånd, eller noget, der ligesom relaterer til den person. Og så forsøger jeg via den energi at komme igennem. Ikke? Så, sådan kan det også lade sig gøre, ja. Altså, man må jo sige, at du er altid, når det gælder. Ja. Så står der også noget med dyrehealing. Ja, det har jeg også. Altså, det må være næsten mere som at heale på mennesker. Det er det, og dog, fordi dyrene tager faktisk meget mere imod, end mennesker gør. Gør de det? At dyrene skal oftest kun have 1 til 2 gange, så har de faktisk for healet op på meget mere, hvor mennesker måske skal have 7-8 stykker. Vi er lidt mere komplekse. Vi har lidt flere blokeringer. De er meget hurtigere til at tage mere modtagelige? Ja. Det er lidt interessant. Ja. Jeg havde regnet med, at det var omvendt. At jamen, det er det faktisk ikke. Ligesom ikke rigtig kunne koncentrere sig om det, om jeg så må sige. Men der er vi mennesker, vi har mere... Vi har mange flere følelser, og det her med at passe på sig selv, og hvor dyrene, de er faktisk bare åbne og kærlige. Altså, selvom de har ondt, så er de jo stadig kærlige. Man kan virkelig sparke til dem og alt muligt, at de færreste vil ikke gøre noget. Det er nemlig rigtigt. Så, er det menneske, det har sådan tilbøjelighed til at hvad skal man sige, gøre lidt modstand måske? Sådan ja, eller passe på. Ja. Altså, blokere for alt for meget. Man kan sige, at mennesker oplever...
oplever, hvad kan man sige, nu siger jeg trauma, men et trauma for et menneske kan også være, at en skolelærer har skældt ud i klassen, og man sidder og måske er lidt sensitiv, og så bare det der, det gør noget i kroppen. Så sætter sig som en blokade, man så kan gå ind og arbejde med. Ikke? Det lukker jo for at Ja, eller hvis mor eller far har skældt ud. Det der med at få skældt ud, det er jo heller ikke rart. Det kan også gøre, at der ligesom sker et eller andet. Det er altid negativt. Ja, og så kan der være de større, hvor det kan være overgreb, altså, eller man har oplevet et trafikuheld, eller man har set noget. Altså, det sætter sig også. Og så kan man gå rundt med nogle skavanker på kroppen og ikke forstå hvorfor. Men så kan det kan jo sætte sig hvor som helst. Og så er det ligesom der, man får ondt. Når man så begynder at hele op, så kan man komme ind og mærke, at jamen, du var måske 4 år, da du oplevede noget traume. Og så når man healer op på det, så kan man mærke det flow, der så kommer energien. Det vil sige, at den kan blive hængende i kroppen i mange, mange år. Ja, det gør den. Ja. Ja. Det er det der, det er sådan, der bliver puttet i barndommen, jamen. Mm-hmm. Det bliver nok. Og vi har alle sammen noget, vi hænger med. Ja, det har, altså, ja. Det har vi netop. Ja. Det er rigtigt. Og så er det jo den der, nogen kan måske ikke mærke sine grænser. Hvornår siger man fra over for nogen? Hvis man ligesom har glemt at mærke sig selv, jamen så har man også svært ved at sætte grænser og sige fra. Ja. Og det kan jo ligge tidligt. Det kan det meget komme til. Så det er mange ting. Jeg har også healet på folk, der havde en fiberspringning, som gjorde, at så kunne de lige pludselig gå på benet. Altså, skaden var der stadigvæk, men man havde været inde og ligesom at hele på området, som gjorde, at kroppen havde nemmere ved at slippe. Det var nemmere at bevæge sig, ja. Kan man sige. Det er jo sådan en rent fysisk skade, ja. Kan jeg også. Og det er det, Reiki'en også kan. Okay. Så det kan både være på fysisk, altså virkelig, at det er hovedpine, eller det er en fiberspringning, eller skulderskade, eller et eller andet. Men det kan også bare være nogle blokeringer, der sidder i kroppen. Og det gør jo så, at man stagnerer lidt i kroppen, at man måske er mere træt, eller man ikke har overskud. Eller... Det bliver man, fordi så tit ofte sover man dårligt om natten til gengæld, ja. Og så har man ikke den store energi. Nej, og det... Hvis du rører dig, det gør ondt, så rører du dig helst. Og alt er jo energi. Det er det netop. Ja. Så der kommer du ind i billedet. Ja, det gør jeg. Altid, Michael. Tak. Tak for historien. Jamen selv tak. Det var spændende.